Velkommen til Sundhedsstyrelsens informationsvideo om diabetes, også kaldet diabetes mellitus. Diabetes det er en helt almindelig betegnelse for en række stofskiftesygdomme, hvor kroppen enten ikke producerer insulin længere, eller ikke udnytter den producerede insulin effektivt nok. Det er en meget almindelig sygdom, som kendetegnes ved et højt blodsukkerniveau. Diabetes, som jeg også sagde før, kaldes også for diabetes mellitus, hvor diabetes det stammer fra græsk og refererer til en overdreven tørst og vejledning, hvilket også er en af symptomerne på diabetes, mens mellitus er latin for honning og skyldes, at urin hos mennesker med diabetes indeholder sukker og derfor er sød. Og nu til en lille video, hvor vi forklarer, om mennesker med diabetes sagtens kan leve lange og sunde liv, uden at det påvirker dem videre. Men lad os gå til nogle grundlæggende ting. Når vi spiser, bevæger maden sig ned i vores maver. Og den her mad, den er lavet af 3 grundlæggende neutroner. Kulhydrat, proteiner og fedt. Under fordøjelsen bliver kulhydraterne omdannet til sukker, og det er også kaldet glukose. Kulhydraterne findes i mad såsom brød, ris, pasta, kartofler, frugt, mælk og yoghurt. Og i en normal fordøjelsesproces bevæger glukosen sig fra mavesækken gennem blodbanen og videre ud til kroppens fedt- og muskelceller. Men uanset hvad, kan glukosen ikke trænge ind i muskelcellerne og fedtcellerne uden hjælp fra et vigtigt hormon, nemlig insulin, som produceres i betacellerne i bugspytkirtlen. Insulin spiller derfor rolle som en slags nøgle, som åbner dørene til muskel- og fedtcellerne og giver glukosen lov til at komme ind. Cellerne bruger nu glukosen som brændstof til at forsyne kroppen med energi. Når denne proces fungerer som fortalt, indtræder glukosen fra mavesækken til blodbanen og er i stand til at udtræde fra blodbanen og ind i muskel- og fedtcellerne. På denne måde er kroppen i stand til at regulere koncentrationen af blodsukkeret i blodbanen. Lad os nu se, hvad der sker med en person, der har diabetes. Glukosen indtræder i blodbanen, men en af 2 ting sker. Enten producerer bugspytkirtlen ikke tilstrækkeligt insulin, der kan koble sig på glukosen, eller også responderer kroppens celler ikke til den insulin, som kroppen producerer, selvom den måske producerer tilstrækkelige mængder af glukose. I begge tilfælde er resultatet det samme, nemlig at celledørene forbliver lukket og forårsager, at glukosen ophober sig i blodbanen. Så som resultat af dette stiger blodsukkerniveauet. Dette skaber flere problemer. Fordi glukosen ikke er i stand til at trænge ind i kropscellerne, vil kroppen ikke få det brændstof, som den behøver. Som resultat af denne kan man føle sig træt eller udmattet. Din krop vil måske prøve at fortynde sukkeret i blodbanerne ved at trække væske ud af cellerne. Dette kan føre dig til at dehydrere eller blive tørstig. Vigtigst af alt, over længere tid vil et for højt blodsukkerniveau forårsage skade på nogle essentielle organer, som er forbundet til blodbanerne. Dette er organer som øjnene, nyrerne, nerverne og hjertet. Og hvis det ikke er kontrolleret ordentligt, kan det have seriøse konsekvenser, såsom at blive blind, amputation, nyresvigt, hjertestop eller slagtilfælde. Folk med diabetes skal derfor kontrollere og regulere deres blodsukkerniveau, og en af måderne at gøre dette er gennem diæt. Ved at reducere mængden af kulhydraterne, du spiser i et enkelt måltid eller snack, kan du regulere mængden af sukker, som indtræder i blodbanerne, og forhindre kroppens insulinforråd at blive overvældet. Dette betyder en begrænsning af indtagelse af mad med højt sukkerniveau, såsom kager, slik, sodavand osv. En anden mulighed er at dyrke motion. Fysisk aktivitet gør, at dine fedt- og muskelceller bliver lettere modtagelige over for insulin. Med andre ord, fedt- og muskelcellerne, som ikke vil åbne før, vil gerne åbne nu. Slutlig vil din læge måske tilskrive dig en recept på noget medicin, som øger dit insulinforråd, som regulerer mængden af sukker i blodbanen, eller gør kropscellerne mere modtagelige for insulin, som kroppen rent faktisk producerer. I nogle tilfælde kan insulinindsprøjtninger også være nødvendige. For at opsummere, hvad diabetes er. En sygdom, hvor kroppen ikke producerer nok insulin, og hvor kroppens celler ikke er modtagelige over for insulin, der bliver produceret. Vi har også set, hvilke komplikationer, der kan opstå ved sygdomme, såsom træthed, dehydrering og skade af organer. Slutlig, hvilke måder man kan kontrollere det på, nemlig gennem diæt, motion og medicin. For mere information omkring sygdommen kan du snakke med din læge. Til at starte med vil vi gerne fortælle lidt mere omkring de karakteristiske faktorer ved type 1 diabetes. Videoen viste selvfølgelig nogle vigtige og grundlæggende faktorer omkring både type 1 og type 2 diabetes.
men disse faktorer vil vi gerne uddybe en smule mere. For det første skal man med type 1 diabetes have en daglig tilføring af insulin for at kunne opretholde sit normale stofskifte og faktisk også for at leve. Dernæst er det vigtigt at vide, at det er et såkaldt autoimmun reaktion, der forårsager type 1 diabetes, hvor immunforsvaret i kroppen faktisk ødelægger betacellerne, som findes i bugspytkirtlen, og kroppen producerer altså antistoffer mod sine egne celler. Dette billede viser cirka, hvor i kroppen bugspytkirtlen sidder, og illustrerer også betacellerne, hvor insulinen bliver produceret. Symptomer, der kan opstå ved type 1 diabetes er tørst, træthed, hyppige vandladninger og vægttab. Tørsten og de hyppige vandladninger skyldes, at sukkerindholdet er så højt, at det trækker væske ud af kropscellerne, og på grund af osmotiske årsager udskiller kroppen mere væske gennem nyrerne. Derfor bliver der skabt en dehydrering. For det andet, så kan næringsstofferne ikke transporteres ind til kropscellerne fra blodbanerne, hvilket er skyld i et vægttab. Til sidst skyldes trætheden helt naturligt de to førnævnte faktorer. Hvis du er i tvivl eller bekymret for at have type 1 diabetes, kan du få hjælp hos din læge. Dernæst vil vi kort komme ind på årsager til type 1 diabetes. For om type 1 diabetes skyldes arv, påvirkning af miljø eller begge dele er faktisk stadig uvist. Vi har forsket meget på området og gør det selvfølgelig stadig. Vi har blandt andet kigget på allelkombinationen hos personer med type 1 diabetes, men intet forekommer anderledes end på personer uden diabetes. Men selvfølgelig er det som sagt en væsentlig grund, at der sker et tab af beta-celler. Og nu kommer lidt om den anden type af diabetes, som også bliver kaldt type 2 diabetes. Og hos personer med type 2 diabetes er det til fælles, at de har det, der kaldes insulinresistens. Som vi også så i videoen, har kropscellerne altså en svag evne til at optage glukose fra blodbanerne, også på trods af, at beta-cellerne rent faktisk producerer nok insulin. Dette kan medføre, at en del af glukosen og andre næringsstoffer bliver udskilt i urinen. En karakteristisk ting ved at have type 2 diabetes er, at en daglig indføring af insulin ikke er væsentlig på samme måde, som det er for personer med type 1 diabetes. Symptomerne hos personer med type 2 diabetes kan være fraværende i et stykke tid, før man måske lægger mærke til, at der er noget, der ændrer sig. Med dette menes altså også træthed osv. Men til gengæld kan det som sagt skade vigtige organer i kroppen, hvis man går rundt og har diabetes, og det har været ubehandlet i lang tid, og måske endda flere år. Dette kan, som videoen viste, være nedsat syn, blodprop i hjertet eller hjernen, sår der ikke vil hele, eller måske andre overforkalkningssygdomme. Hos type 2 diabetes spiller både arv og miljø væsentlige roller. Det gør et uheldigt samspil med hinanden. Vi har forsket på personer med type 2 diabetes og fundet frem til en hyppig fremkomst af bestemte allelkombinationer i mange gener, og kan se, at disse også er arvelige. Men disse gener er hver for sig ikke sygdomsfremkaldende, men bliver det hurtigere i en uheldig kombination på manglende motion og usund og for fed kost. Og specielt manglende motion fremmer insulinresistens. Det er altså som sagt uheldigt samspil mellem arv og miljø. Og her ser vi så en sammenhæng mellem livsstil og udvikling af type 2 diabetes. Eller vi vil i hvert fald påvise det med disse grafer. Og en tilbage. Man kan jo så, som vi også sagde før, tale om, at det er noget med dårlig kost at gøre, og overvægt og manglende motion. Og det er så også det, at de her to grafer og tabeller skal påvise. Og den første vi ser her, det er en sammenhæng mellem forekomsten af type 2 diabetes og fedme hos japanske skolebørn, og det er så i årene 1975 til 95, som har haft en BMI 30. Og her ser vi så, at overvægtige i procent altså har noget at gøre med, hvor ofte at børn har type 2 diabetes. På denne tabel ser vi så en sammenhæng mellem BMI, alder og risiko for at udvikle type 2 diabetes. Og den påviser så, at jo ældre og tykkere man bliver, jo større risiko er der for at udvikle type 2 diabetes. Hvis du er i tvivl om, hvorvidt du har diabetes, kan det være en god idé at gå til lægen. Inden du går til lægen, anbefaler vi dog, at du kender til disse række fagbegreber og termer, som giver en god forklaring af, hvad din læge muligvis vil snakke om.
Til at starte med tager vi beta-celler. Her betyder det de celler i de Langerhanske Øer, som producerer insulin. Insulin. Hormon, der fremmer visse cellers optagelse af glukose, aminosyre og visse fedtstoffer. Insulinresistens. Celler, specielt muskelceller, ufølsomme over for insulin og optager derfor ikke sukker fra blodet. Diffusion. Vandring af stoffer over en membran fra høj til lav koncentration med strømmen. Endocytose. Cellers stofoptagelse. Exocytose. Cellers udskillelse af stoffer. HbA1c er hemoglobinmolekyler, hvorpå der er bundet et glukosemolekyle. HbA1c er et mål for, hvordan blodglukosekoncentrationen har ligget over de seneste 3 år. Hyperglykemi betyder for højt blodsukker. Hypoglykemi betyder for lavt blodsukker. Og til sidst MODY, som er en særlig form for diabetes, som nedarves dominant og betyder Major Onset of Diabetes of Young.